Hej allesammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit inden for Prison på Freakyville. Ja, vi sidder igen inde på Prison, det er episode 21, og der er faktisk noget, jeg skal vise jer her i spawn. Så lad os hoppe direkte over til det. Som I kan se, har jeg 6,5 million. Det er rigtig, rigtig mange penge, og vi er rigtig godt på vej til friheden. Jeg håber bare, at træerne de også snart kan komme med. Prøv at se her. Det står faktisk ikke her. Hvor gør det så det? Står der ikke, hvad friheden det koster? Så kom til eventet The Mine. Står der ikke, hvad det koster at rank op til friheden med? Nope. Nå, det kan godt være, at de har fjernet det. Det har måske været her. Men det var i hvert fald 10 millioner, der stod på et tidspunkt. Kan jeg huske. Så ja, det koster nok 10 millioner at rank derop. Det kan være, det står her. Nej. Whatever. En ting, jeg skal vise jer, det er noget, som Trian og jeg, vi har fået af Freak. Og I ved det nok allerede nu. Når jeg står og kigger over på den her tavle. Det er simpelthen Kid OP og Kid Kongen. Så lad os prøve at tage vores kits her. Vi får alt det her for begge kitsene. Så de kits, de kan virkelig betale sig. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad det koster. Jeg tror, man kan tage dem en gang hver døgn. Mad Chemist. Ekstra kits, det må være dem. Kid OP. Kit. Okay, begge to til sammen koster 180 kroner. Så det er billigere end Mad Chemist. Og så får man det her hver eneste dag. Altså, det er da sindssygt lækkert. Og det er også derfor, jeg har undret mig lidt, fordi at jeg synes, det var mærkeligt, at nogle af dem her, de stakkede, men det var simpelthen herfor, fordi at man kan få dem for kits. Så det er jo dejligt, og jeg tænker, at vi skal løbe over i vores celle med dem. Så ja, og mikrofonen, den skulle meget gerne være god nu, fordi at i sidste episode, der kom jeg til at skrue rigtig, rigtig langt ned for den i min redigering, fordi at Sony Vegas har det med at larme rigtig, rigtig meget. Altså der har det med at være rigtig, rigtig højt, når man sidder og redigerer, i forhold til alt andet lyd på ens computer. Så jeg blev nødt til sådan lige at skrue ned for det, mens, altså sådan hele lyden ind i videoen, mens jeg redigerede. Og så så glemte jeg sådan lidt at skrue op, så det var ikke så skidesmart. Men ligger det der en kyllingen. Får man kylling for det her kit her? Lol. Nice. Vi bliver desværre nødt til at brænde noget af det. Sådan der, det kan vi godt sige. Og så diamanterne, dem har vi bare. Jeg har i hvert fald valgt at lægge alle mine diamanter. Nej, det vent, ikke alle mine diamanter. Jeg tror stadig, jeg har en stack heroppe. Jeg smider ikke lige dem her ud. Nå. Jeg har stadig en stack her. Og så nogle emeralder også, og så videre. Har jeg egentlig noget brød? Nope. Okay. Okay. Well, jeg har solgt lidt her i. Eller lidt brød fra den her kiste. Jeg har også nogle ting her i, men dem skal I ikke rigtig tænke så meget over lige nu. Det kommer senere i episoden. Men jeg har solgt sådan to rækker brød, så det er 9, 18, 18 stacks brød har jeg solgt, og det er derfor, jeg er kommet op på 666.000. Så det er simpelthen derfor, at jeg lige har rykket en million op siden sidst, cirka. Så nu skal vi til at vise jer det, jeg har gået og arbejdet lidt på. Fordi der er rigtig, rigtig mange, der siger, at vi burde udvide vores farm, fordi vi har ikke særlig meget. Så jeg har simpelthen lavet nogle fine døre her til pynt. Jeg synes faktisk, det ser lidt pænere ud. Det er bare sådan for lige at give det lidt andet tekstur end sådan nogle flade vægge, så giver det lige sådan lidt dybde på en eller anden måde. Og så nogle andre farver og så videre, som ja, det, der er noget lapis inde bagved, som I kan se. Og så noget kul nede i bunden. Så det synes jeg ser rigtig godt ud. Hernede har jeg gjort det samme hele vejen rundt. Undtagen lige her. Så ja, der er simpelthen noget skjult vand her, som man kan gå igennem. Og så herind. Og der skal være ekstra farm. Og den skal nok være lidt større. Men ja, det er i hvert fald det, jeg går og arbejder på. Så det bliver lige sådan et hemmeligt kammer. Så vi kan ikke se det. Uha. Hvis han så det, hvad vil han så ikke gøre? Nå ja. Så vil vi godt nok få mange bøllebank i jail. Men ja, det er egentlig det, som jeg går lidt og arbejder på, og vi skal have noget farm, og jeg skal egentlig, jeg skal egentlig ned til, vi ses, jeg skal egentlig ned til Black Market, fordi at jeg skal tjekke, om man kan købe vandspande dernede. Er der åbent? Rip, det er der ikke. Dammit. Jeg ved nemlig ikke helt, hvor man køber vandspand. Om det er nede i Black Market, eller om det er... Er der nogen, der bruger poletter derinde? Vi har ikke noget vildt gear, vel? Nej. Det er ham der, Nangers. Okay, ja, vi er team. Der er en, der bruger poletter herinde. Skal vi så ikke lige se, om vi kan nakke ham?
Han havde poletter. Der var ingen poletter. Okay. Ja, du må godt få det der. Værsgo. Sorry for at nakke dig. Jeg troede du havde poletter. Ups. Ups, ups. Der er stadig ikke åbent ned til Black Market, vel? Okay, nej. Jeg tror vi venter sådan 10 minutter, fordi det skulle meget gerne åbne en gang hver 20. minut. Det er random, men omkring sådan en gang hver 20. minut. Så ja. Wow. Wow, wow, wow. Hvad? Hvad laver vagtbotten? What? Haha. Okay. What? Hvad laver den? What? Er der en eller anden, der hacker eller sådan noget? Ej, det er fandme mærkeligt. Wow. Det giver ingen mening, det her. Jeg lægger musikken, eller lyden er for høj. Kæft, det er sært. Okay. Okay. Vi tror bare, vi smutter lidt væk, ikke? Ja, det ser meget godt ud. Og hvad laver Bob Marley? Har han nu fjernet sit hår? Eller tabt sit hår? Han er sikkert skrækslagen for den vagtbot, der er derude, så han begynder at tabe hår. Jeg har også lagt mærke til, at der er nogle skilte hernede. At det vil blive reset klokken 14:06. Er det så now? Ja. Åh, der er en halv time til. Så det vil sige, at den nok den resetter engang i timen. Så den er reset for en halv time siden. Eller hvad? Jeg ved ikke. Måske er der for allerede fundet alle diamondsene. Ja, det er der sikkert. Nå. Well. Jeg tror, at jeg vil arbejde lidt videre på det der farmprojekt, som jeg har kørende nede ved min farme. Og så tror jeg, at jeg vil vende tilbage. Jeg kan ikke komme ud i friheden, vel? Nej. Eller jo, nej. Altså, jeg ville nu godt kunne smadre den der. Så bræk mig ud igennem. Nej. Vi er tæt på at have rød, så lad os lige holde lige lille stop. Og lade være med rent faktisk at bryde ud ulovligt. Jeg har faktisk aldrig nogensinde set, hvad er det, de her de koster? Fuck, de er dyre. Nej. Jeg tror ikke normale mennesker kan åbne dem der. Det er kun mig, der kan det. Skal vi lige læse her? Psst, fortæl ikke vagterne, at jeg er her. Jeg er færdig, hvis de finder ud af, at det er her, jeg gemmer mig. Som sagt, kan jeg sælge dig nogle sjældne poletter til Danske Spil. Lukket afdeling her i A. Men husk. Okay, vi siger ingenting. Siger nada. Siger ikke en pind. Kan man sige en pind? Det tvivler jeg sådan lidt på. Men vi skal nok lade være med at sige noget. Er du blevet normal, du? Er du helt ved dine fulde fem igen? Det håber jeg. Du er ikke sådan en, der finder på at slå på folk bare uden videre, vel? Nej, godt nok. Super. Super duper du. Okay, der er faktisk ikke så mange online. Og det er ikke fordi, at det er meget, meget sent på aftenen. Det er simpelthen fordi, at jeg havde tidlig fri i dag. Jeg sidder lige nu. Hvad er klokken? Klokken er 13:20. Og jeg har fået fri. Jeg fik fri klokken 11:50. Og så skulle jeg lige med en bus hjem, ikke? Så det var super dejligt, at jeg havde fri. Det var fordi, at jeg skulle rigtig have haft fransk indtil klokken 2. Og så havde jeg fri der rigtig klokken 2. Men vores fransklærer var syg, så jeg havde fri klokken 11. Så det var super lækkert, og nu tænker jeg simpelthen, at vi skal bygge lidt videre på den her farm nedenunder ved vores andre farm. Sådan så vi får endnu mere farm, og sådan så vi kan ranke endnu hurtigere op i friheden, når den engang kommer. Så det bliver rigtig dejligt. Vi skal også hjælpe på trierne, så det bliver en stor hjælp for dem også. Så jeg tænker bare, at vi bygger lidt videre, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så, se hvad jeg har fået lavet. Jeg har gjort det lidt større, og jeg har fået lavet tag på, eller loft, og der er lamper i loftet også, og jeg har gjort plads til der, hvor vandet det skal være. Så det vi mangler nu, det er at få alt det her vand her. Så vi skal simpelthen bruge 1, 2, 3, 4, 5. Så vi skal bruge 10, fordi der er to rækker. Vi skal bruge 10 vandspande, og så skal vi egentlig, jeg har nok seeds til det. Hvad mangler vi ellers? 10 vandspande. Og så hvad har vi ovenpå egentlig?
oven på det vand. Der har vi de her trapdoors. De burde være nemme nok at skaffe. Dem kan vi lave selv. Så lad os løbe over til... Skal jeg lige tjekke her. Der er ikke kommet noget i. Jeg har nemlig lige tømt den. Det kom jeg lige i tanke om. Lad os løbe over... lad os løbe over og tjekke, om Black Market er åbent. Man kan være lov at være heldig. Er det der? Det er åbent. Okay. Så skal vi bare skynde os. Det kan vi se der. Det er åbent. Okay. Så vi skal skynde os. Og der er en dernede. Vi kan nakke personen. Godt nakke personen. Okay. Hun nåede lige at sælge det. Øvbøv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så måske lidt ekstra, så vi ikke mangler. Boom. Okay, okay, okay. Hurtigt. Kommer personen tilbage? Nej, ikke efter en pickaxe. Det burde hun ikke. Nej, okay. Vi er frie. Vi har masser af vand med os. Vi har overlevet det hele. Lad os løbe med kylling i hånden i stedet for. Lige løbe en omvej. Der er en vagtbot herovre. Haha. Smukt. Okay, det er nogle andre nogen. Det er ikke hende, den samme. Nå, men de må for godt få den der pickaxe der, hvis de vil det. Det må de, det må de gerne. Okay, de fighter om en pickaxe. Det... Den var ny. Det må man sige. Nå, men vi har masser af vand. Og lad os prøve at gå ned og sætte det i. Vi skal lige have de her trapdoors med. Vi skal også lige have dem her med. Vi skal bruge 10 trapdoors. Har vi nogen? Vi har en. Hvordan er det nu, man laver dem? Er det bare ud af dem her? Ja, okay. Så får vi 2. Så er det 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så skal vi bruge 10. Sådan der. Så vi fik 11. Det er fordi, vi havde en i forvejen. Sådan der. Så 10 trapdoors. Og så, så en masse vand. Hvilket også er dejligt. Så løber vi lige herind og fylder på. Så skulle det meget gerne virke. Og sådan der. Super. Så det vi mangler nu, det er... Skal vi lige... vi skulle også have haft nogle seeds med. Jeg tror godt lige, vi kan lave alt det her. Så løber vi bare. Og den her, den bliver ret hurtigt brugt op, gør den, ikke? Det var derfor, jeg fik lavet en diamond pickaxe. Eller ikke pickaxe. Jeg ved altså ikke, om det er for højt, den her lyd her. Nu tager vi den helt ned på 0. Nej. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan høre det nu, men I don't know. Jeg håber, den er fin. Ellers er den nok lidt for lav. Den er sikkert lidt for lav. Men jeg kan godt høre det. Jeg kan høre det, så det burde da være fint. Jeg kan godt lige tage den op på 1, hvis den er lidt for lav. Well, vi kan ikke stå her hele episoden, så jeg tror, at... der gik den i stykker. Jeg tror, at vi laver et klip, og så vender jeg tilbage, når jeg har fået plantet alle seedsene. Så må vi lige se, hvordan det ser ud. Jeg håber på et godt resultat. Det håber jeg. Selvfølgelig kan jeg ikke sætte trapdoors her. Selvfølgelig kan jeg ikke det, fordi det skal jo være op ad en væg. Hvilket det er her. Så vi kan ikke sætte trapdoors derinde, desværre. Så jeg tror, vi bliver nødt til at finde på noget andet. Og i og med, at vi har lavet taget ud af det der materiale, som er smooth... hvad hedder det? Stone slab, sorry. Så tænker jeg, at vi kan køre det tema videre. Og simpelthen lave... Men jeg har ikke brug for så mange. Vi skal bare bruge det her, vi skal ikke bruge flere end det. Lad os lige lægge den der derind så. Og så behøver vi ikke dem der. Så smider vi den der ud. Og så tænker jeg nemlig, at vi kan... vi skal lige have en økse med til at fjerne dem. Sådan der. Så tænker jeg nemlig, at vi kan fjerne de her trapdoors her. Hov. Det var ikke meningen. Sådan der. Og så bare sætte sådan en der i stedet for. Det tror jeg nemlig vil... Okay, nu faldt den lige ned. Jeg vil gerne have dem alle sammen med, så vi lige kan lægge dem op i kisten. Fordi de er vildt meget værd. No kappa. Så det her, det kommer vi lige til at gøre. Og så... jeg fik den med. Okay. Så det her, det må vi lige gøre. Og så, så lad os håbe, at man kan det. Jeg er ret sikker på, at man kan. Inde på det andet vand. Det ved jeg, man kan. Spørgsmålet er bare, om det vil se godt ud. Så nu må vi lige holde se. Så jeg tror lige, vi laver et lille klip. Og så vender vi tilbage lige om lidt. Sådan der. Haha, det ser da meget godt ud. Det ser da helt fint ud.
Og så har jeg faktisk også sat to lamper med her, fordi at hvis de der to ikke var der, så ville det her ikke gro. Og det var vildt mærkeligt, fordi det poppede bare op af jorden, og der var åbenbart lige præcis ikke lys nok for dem der og alt det her rundt om, til at de der to, de ville gro. Så jeg blev nødt til lige at sætte dem der. Det har også gjort over en anden, sådan så at det ikke er usynkronisk. Så det ser rigtig godt ud. Og den skal vi nok få masser af weed af. Den må Trianne selvfølgelig også bruge. Så det er jo vores fælles farm. Det kunne være, at man måske skulle rykke døren herfra og hertil, sådan så den så lidt mere skjult ud. Fordi det er meningen, det skal være sådan en skjult en. Bare for hyggens skyld egentlig. Men lad os lige... Skal de herind? Ja, det skal de. Så må vi lige få lavet noget sådan der. Og så det her, det ryger derind. Super duper. Har vi mange poletter egentlig? Fordi så kan vi måske løbe over for dem. Få en jack på det endnu en gang. I den her episode også. Skal vi lige prøve. Den ryger derind. Den der. Og så kan vi bare tage den der i stedet for. Har vi nok kylling? Vi har alt for meget kylling. Not good. Lad os prøve at løbe med to diamond poletter. Bare lige til en start. Allerførst tror jeg faktisk gerne lige hurtigt, at jeg vil have enchantet lidt det der diamond sword. Fordi jeg er jo level 3, og det ville være lidt trist, hvis det gik til spil, hvis vi døde. Så vi får den lige enchantet. Så rykker vi det her bord derud, sådan så at de her bogreoler, de virker. Gør de ikke det? Jo, de kommer der. Okay. Så vi får den lige enchantet. Vi skal lige have den reset. Den er ikke god, den der enchant. Skal vi enchante bare en pickaxe? Måske en diamond pickaxe, hvis vi... Eller, jeg ved det ikke. Hvad skal vi enchante? Hvad enchanter vi? Skal vi bare enchante sådan en her? Det kan vi lige så godt. Boom. Efficiency 1. Og sharpness 1. Sådan der. Lækkert. Så kan vi smide den dernede i, og vi kan bare bytte den her ud. Vi kan faktisk godt lave en mere. Måske. Vi får lige hurtigt lavet et svær. Crafter det. Sådan der. Og så prøver vi lige at se, om vi kan få sharpness på den også. Det kan vi. Lækkert. Og så hvis man lægger dem sammen i en anvil, så giver det sharpness 2. Og vi har også nogle andre, ikke? Emils drømmefanger. Lol. Så vi kan få sharpness 2 faktisk. Og vi skal lige hurtigt have byttet dem her tilbage. Der. Det er bare sådan, så det giver lidt bedre en chance. Men de virker ikke så meget igen. Oj. Der var faktisk bare pickaxes og kylling i. Okay, hvem har vi her? Kappafik. Det kan vi godt miste. Det kan vi miste. Og det er ikke så meget kylling, vi har. Halløj. Vi skal bare lige over i danske spil. Vi skal bare lige over og bruge nogle poletter. Halløj. Slet ikke der, jeg slår ihjel ned ved Black Market. Kommer vagten med, Rip? Halløj. Ja, vagten er der. Okay, lækkert nok. Lad os prøve at få en jackpot igen. Vi går for den. Okay, vi får rød. Ingenting. Det er også nice nogle gange. No kappa Reno. Okay. Jeg tror, vi har brugt alt vores held. Jeg tør ikke rigtig at gamble mere. Så lad os prøve det ud. Og så må vi vente lidt med at gamble. Og så synes jeg altså også, at trierne de skal have de resten af de her poletter der. Fordi at jeg har jo alt for mange penge i forhold til dem. Jeg har 6 millioner mere, end hvad de har til sammen. Og det er ikke engang løgn. Altså, det er så slemt, det de har. De har jo ingenting. De er virkelig dårlige. For at sige det rent ud. Så ja. Men lad mig lige hurtigt se. Hvordan går det herinde? Ja, det kommer så småt. Det må vi bare lige stå. Lige stå. Det lader vi stå, hedder det. Og sive lidt. Så tænker jeg også, resten af det her, det er vel til dem. Så de kan få en kiste hver, og så to rækker hver herfra. Det må vel være nok til, at de kommer op på mit level. I penge. Men vent lige lidt. Jeg tænker lidt, at jeg vil lige holde, hvad har de egentlig i deres kister? TNT. Jeg troede de mistede det, da vi prøvede at flygte. Nå. Og de har sgu da også masser af poletter selv.
Rip? Nå. Ja. Men det må de, det må de om. Jeg synes, at, at de burde tage og prøve at sælge nogle af deres ting, og lige prøve at tjene nogle penge rent faktisk for en gang skyld. Men. Mwap. Jeg synes, at den her episode, den er ved at være til vejs ende. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I har givet med i det her afsnit inden for Prison. Jeg håber, I har nydt det. Måske ikke lige så meget som de to sidste afsnit, men ja, der skete altså også nogle sindssyge ting, og ja, det må man sige. Så tusind tak for at have kigget med i det her afsnit. Jeg håber, at I har nydt det, at vi har bygget lidt mere farm, og vi har prøvet to poletter, hvor vi fik absolut nada, og vi har vist vores kits frem, og ja, jeg håber, I har nydt den. Gå ned og smid et like, hvis I har det, og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. Hej hej!